Jeg vil beskrive benets muskelarbejde og bevægelser i leddene under et lodret rygspark. På bilag 1a, billede 1, ser man, at udøveren laver tilløb for at skabe en fremadrettet kraft, som dog bremses af støttebenet inden sparket. Når det bliver bremset, arbejder støttebenet ekscentrisk i og med, at den stopper en bevægelse. På billede 2 laver støttebenet ekscentrisk arbejde, da musklerne arbejder mod den fremadrettede kraft. Derved skabes forspænding i hele mavemuskulaturen, altså både de skrå og lige mavemuskler, i hoftebøjeren samt i den firehovede knæstrækker. Derved skabes der på hele forsiden en forspænding ind til den ophovede energi, udløst i en koncentrisk bevægelse fremadrettet. Billede 3 viser, at fodledet strækkes, og derved sker der i den tohovede lægmuskel og flændermusklen en koncentrisk bevægelse, mens der i den forreste skinnebensmuskel sker en ekscentrisk bevægelse. Til sidst viser billede 4, at den firehovede knæstræk er sparket arbejder koncentrisk, mens hasemusklerne, f.eks. en motionsudøver, arbejder ekscentrisk. Og det sker for, at knæledet ikke overstrækkes. Den firehovede knæstræk arbejder denne sammenhæng som agonist, mens hasemusklerne er antagonister. Og støttebenet er placeret ved siden af bolden, når energien udløses. Der vil foregå forholdsvis statisk arbejde. Herefter vil jeg forklare bilag 1b. På figuren ses, at hvis en muskel påføres mindre kraft end muskelkraften, så sker der en koncentrisk muskelkontraktion, hvilket betyder, at musklen trækker sig sammen. Modsat vil der, hvis musklen påføres en større kraft end muskelkraften, ske en ekscentrisk muskelkontraktion, og det vil sige, at musklen forlænges. I de tilfælde, hvor muskelkraften er lige så stor som den påførte kraft, muskelkontraktionen være statisk. I og med, at Pia gerne vil forbedre hendes fysiske kunde på banen ved at ud fra bilagene forklare, hvordan hun bør træne for at opnå dette og hvilke fysiologiske faktorer, der vil ændres i hendes krop som følge af træningen. Jeg vil starte med bilag 2a. Og for at Pia kan forbedre hendes fysiske kunde, skal hun træne anaerob. Dette kan udlede ud af figur 43. Som viser, at hun skal træne med en høj træningsintensitet. For at træne med en høj træningsintensitet, bør hun træne f.eks. intervaller, da hun på den måde kommer til at arbejde både aerobt og anaerobt. Det skal dog pointeres, at figuren viser, at piger ved anaerobt arbejde ikke nødvendigvis arbejder med maksimal puls, da hun kun arbejder maksimalt i kort tid. På bilag 2b kan man se, at pigers anaerobe træning vil medføre de træningsadaptioner, som netop ses i tabel 12. Energilagene i musklerne får et højere indhold af glykogen, hvor glykogenindholdet typisk vil forøges med 30-40%. Det vil forbedre den anaerobe kapacitet, altså det vil øge den periode, hvor man kan arbejde intensivt i. Derudover øges enzymaktiviteten også, og det vil bidrage til forbedringer af den anaerobe effekt og kapacitet. Forbedringer af træthedsrelaterede faktorer gør, at træthedsudviklingen i muskulaturen udsættes, og forskellige faktorer forøges her under produktion af mælkesyre og genopbygning af CRP, og signalerne til muskulaturen optimeres. Som fodboldspiller er det vigtigt, at piger også træner aerob, da det vil medføre centrale træningsadaptioner, og det kan ses i tabel 13 i bilag 2c. Først og fremmest forøges den maksimale respiration i og med, at åndedrætsmuskulaturen forbedres. Kredsløbet forbedres også, da den maksimale minutvolumen bliver forbedret ved en øgning af hjertets slagvolumen og en uændret pulsfrekvens. Hermed vil blodvolumen også øges, og det er fordi, at både plasmavolumen og de røde blodlemmer forøges. Det vil altså sige, at i og med, at musklerne og kredsløbet har et stort behov for ilt, så øges den maksimale iltoptagelsesevne, og på den måde kommer pigers krop i en bedre form. I bilag 2D, figur 14, kan man se, at aerob træning også medfører perifære træningsadaptioner. Og det kunne fx være øget kapillarisering, øget myoglobinkoncentration, øget oxidativ kapacitet, øget substratlære, øget fedtforbrænding. De ændringer, man ser her, forbedrer musklerne, derfor også pigers udholdenhed, og på den måde så bliver hendes maksimale iltoptagelseshastighed også forøget.
Ud fra de bilag kan det konkluderes, at piger skal træne aerobt og anaerobt ved intervaltræning for at forbedre den fysiske kunde, og derfor vil man kunne teste en eventuel fremgang ved en BIP-test. Udgangspunkt i bilag 3a kan pigers træner forholde til at præstere bedre ved at opbygge høj kohesion, og det gør også ved at lægge vægt på opgavekohesion, hvor holdet samarbejder om at opnå et fælles mål, og ved at lægge vægt på social kohesion, hvor holdet kan kommunikere med hinanden og derved løse konflikter. De her faktorer de er essentielle for at opnå en god præcision og dermed skabe en tilfredshed blandt spillerne, og det er illustreret på figur 19. Er pigers hold i modgang, kan pigers træner få holdet til at præstere bedre ved at informere holdet om deres fælles målsætning, ved at få holdet til at udføre samarbejde om teambuildingsøvelser, og det vil effektivisere samarbejdet, synergieffekt, gode præstationer og trivsel blandt teammedlemmerne. Hvis holdet så får opfyldt de her faktorer, så vil der opstå lang levetid i sidste ende. For at holdet skal opnå bedst muligt resultat, er det nødvendighed for holdet at arbejde hen imod et velfungerende team. På figur 20 illustreres fire forskellige typer teams, inddelt efter høj og lav opgave og social kohesion. På figuren kan det observeres, at et godt team opfylder høje opgave og social kohesion, hvilket skaber høj opgaveeffektivitet, god psykisk trivsel og lang levetid. I modsætning til velfungerende team, kan teamet også udvikles til et dysfunktionelt team, hvor opgave og social kohesion er lav, og det opstår, hvis træneren ikke formår at skabe den høje kohesion.